For jeg ved jo ikke, hvordan jeg skal lave en hotdog til ham. Prøv lige at hjælpe mig lidt her. Nå, buns. Hvor var ikke nogen, der sagde det. Ja, det er mit første job. Gider du lade være med at være sådan der? Hun havde aldrig fået et job et eller andet decent sted. Giv mig penge og gå! Okay, hvad for et spil skal vi så spille den her gang? Super hot. Det er lige mig. Fint. Ja, ja, så kører, super hot. Så føler du super hot, og så kører vi igen. Jeg skal lige have en kiks, før vi starter. Der kommer nogle røde mennesker hen mod dig, og dem skal du prøve at dræbe. Jeg skal tage den her på. Der er sådan en hjelm, den tager jeg på nu. Hvad vej skal den vende? Det var jeg virkelig dårlig til. Det kan jeg ikke lide. Det var jeg dårlig til. Hvad skete der? Jeg døde. Den der hjelm sidder lidt højt op. Jeg kan ikke nå den. Når jeg står stille, så står tiden stille. Smart! Hands up. Jeg skal slå dem nu. Jeg er så bange. Mit headset-ting faldt ud. Og de bevæger sig. Jeg døde. Tror jeg. Jep, jeg døde. Jeg blev skudt. Ej, det er altså rigtig nervepirrende. Når du kommer ind i det her, så skal jeg love dig, at jeg forstyrrer dig. Han slog mig. Hvorfor er du bange for det her? Fordi det er uhyggeligt. Jeg har stress på. Han skød mig. Det var ikke rart. Jamen det var jo det. Det er irriterende. Okay, det er lidt uhyggeligt det her. Jamen det bliver værre. Bare rolig. Få dem her nu. Hvad var for ting i øret på mig? Men kan jeg så godt bare... Jeg tabte, hvad er det? Jeg skubbede bare lige lidt til et batteriopladder. Okay. Der fik jeg sgu en kugle gennem hovedet, gør ikke det? Der døde jeg allerede. Ja. Han bevæger sig langsomt, hvis du bevæger dig langsomt. Ja, sygt nok. Oh my god! Hands up! Ikke med mig. Nej! Shit! Nej, det var hoppet! Jeg gik ud af rummet. Nej, nu er han lige foran mig. Fuck. Ja, jeg skal lige gå tilbage. Der fik jeg en bullet i hovedet. Det er lidt som om, at... Han er lidt irriterende, ham her, der skyder. Det var nok en langsom kugle, hva'? Kom nu. Skyd igen. Hvad skete der der? Blev jeg skudt? Hvorfor kunne du klare den her, når jeg ikke kan? Dårlig omgang, mand. Nu skal jeg klare det. Ellers så taber jeg. Okay. Åh nej.
Kan jeg tage til hans pistol? Oh. Oh my god, nu er der ikke mere i den her. Nå, ja, det var der, jeg fik. Ham der, han er klam. Jeg ved ikke, hvor han er. Kom nu bare. Oh. Det er sådan ligesom sådan en dårlig. Åh nej. Oh, jeg nakkede hans gun. Kom nu. Come at me, bro. Åh, forkert. Du kom længere end mig. Oh my god. Jeg blev helt forpustet der. Men du kom også længere end mig. Yes. Når vinderen af denne runde er Sofie. Men det er jo irriterende, når vi fik et point hver i den anden runde, fordi så fører du jo. Jeps. Så må jeg jo næsten have vundet. Hvorfor har du vundet? Vi har et spil mere jo. Har vi det? Ej, det lyder som sådan noget så fra... Tror jeg, det er fordi, jeg har spillet Guitar Hero. Jeg er pissegod til det her. Hallo, er I skrevet? Jeg laver mig alt for meget ind i det her, så jeg kan ikke snakke. Ej, hvor er jeg elendig.